Intet barn burde opleve at miste sine forældre og stå helt alene tilbage. De fleste forældreløse børn bor i verdens fattigste lande. Hvert eneste af disse børn har sin helt egen historie og sine helt egne følelser. Everyone is gone. No mother. No father. No one. No future. No one to trust. But it's better now. Børnene, som bor i børnebyen, har fået et nyt liv med en SOS-mor, som giver dem tryghed og kærlighed. Lige nu er der børn over hele verden, som har brug for din hjælp. Bliv SOS-fader i dag på sosbørnebyerne.dk eller ring 70 11 44 00. Så giver du de mest udsatte børn et hjem, en familie og en fremtid. Du kan gøre en verden til forskel for forældreløse og udsatte børn. Bliv SOS-fader i dag.